Hej så, Lars fra Projekt Rask. Jeg har en video til dig om, hvordan højt blodtryk fungerer. Og vejen jeg kom dertil, den er faktisk lidt skør, for det var gennem ham her, den gode læge, Dr. Pradip Jamnadas, som er en indisk læge, der bor i Florida i USA. Og han er så en, der specialiserer i hjerte-karsygdomme. Og han snakker rigtig meget om faste og hjerte-karsygdomme og insulin og diabetes og hvordan det hele hænger sammen. Og jeg kan virkelig anbefale hans video. Og alle hans videoer faktisk. Så den video, jeg faldt over med ham, det var, hvor han snakkede om plak, som der opbygger sig inde i blodårene på folk. Og som egentlig er det, der er årsagen bag højt blodtryk, vil jeg mene, efter jeg stødte på den formel, han nævnte. Fordi i det her lille klip, som jeg kommer til at linke nede i beskrivelsen, der snakker han om en formel, han stødte på i hans studietid som læge, som beskriver, at flow i en cylinder, det hænger sammen med radius i fjerde. Og så tænker jeg bare, wow. Og det er faktisk flow i rør, det er faktisk noget, jeg arbejder med til daglig. Så det var lidt skræmmende, at jeg ikke havde stødt på den formel før. Men jeg fandt frem til den, og jeg synes faktisk, at man kan se rigtig mange spændende ting ud fra den her formel. Så hvis du vil bære over med mig, så synes jeg faktisk, at vi kan bygge formlen sammen. Og så vil jeg gerne vise dig, hvordan det hænger sammen, og hvorfor den er spændende, og hvorfor den forklarer højt blodtryk. Så, før vi kommer så langt, lad os lige kigge lidt nærmere på blodårene, og bare lige få nogle termer på plads. Fordi han fortalte jo, at det er flow i et rør, men et rør, det er jo egentlig blodårene, vi snakker om, som vi tilnærmer som et rør. Så lad os lige få på plads med en god lille håndskitse skaleret op her. Et rør, det har en længde, og så har vi noget tryk i den ene ende, og noget tryk i den anden ende, P1 og P2. Og hvis du trækker de to tryk fra hinanden, så får du delta P, som bare betyder forskellen i trykket. Og det får vi nemlig brug for til formlen. Så hvis du står og blæser i den ene ende af et sugerør, og der er ikke nogen, der blæser i den anden ende, så får du flow igennem røret. Så den næste ting, det er selvfølgelig radius, vi også får brug for i sådan en rør her. Og det giver jo lidt sig selv. I kender det fra formlen på en cirkel og så videre og så videre. Men du kan også se, hvis der er plak, der har bygget sig op inde i en blodåre, så får du faktisk en mindre effektiv radius, eller en mindre gennemsnitlig radius, som du kan bruge inde i sådan et rør eller en blodåre her. Så med det sagt, så er vi faktisk klar til at begynde at bygge formlen lige så stille, og du behøver faktisk ikke at være mathwis for at følge med i det her, fordi vi bygger den bare stille og roligt derude af. Så det første, vi bliver enige om, det er, at du skal have noget forskelligt tryk. Så hvis du står og blæser i sugerøret, og der er ikke nogen, der blæser imod dig i den anden ende, så får du flow, så kan du få vand igennem det her sugerør. Så det er bare en forskellig tryk, det giver noget flow. Der er nok lidt mere til det end det, skal du se. Så hvad kan vi komme i tanke om? Jamen, jeg ved med, at hvis du laver røret større i diameter eller radius, så får du faktisk også mere flow igennem. Og den giver dig lidt sig selv. Selvfølgelig, større rør med samme tryk, så får du mere flow igennem. Så vi ganger radius på, og så har vi faktisk den. Så lad os tænke på, hvad kunne vi gøre, der ville mindske flowet, eller forhindre flowet igennem sådan en rør? Jamen ved hvad, jeg er sikker på, at hvis det var Nutella, vi prøvede at blæse igennem det her sugerør, så ville det blive gevaldigt sværere at få flow igennem. Så det er noget med tykkelsen af den her væske, vi prøver, eller viskositeten. Så Nutella, det har meget høj viskositet i forhold til vand, så jo tykkere det er, og jo mere viskositet det har, jo værre bliver flowet. Så lad os prøve at dividere med viskositeten. Det synes jeg giver mening. Fordi jo større viskositeten bliver, så dividerer vi med et større og større tal, får vi mindre og mindre flow i sidste ende. Hvad ellers skal vi komme i tanke om? Jamen ved hvad, hvis det her sugerør, vi prøver at blæse i, det var 2 km langt, så tror jeg faktisk, det vil blive endnu sværere at blæse det der Nutella igennem. Så længden er endnu en faktor, vi kan gange under brøkstregen. Så vi dividerer med længden, fordi lige så vel som den bliver større, så bliver resultatet mindre og mindre. Så længden har en negativ påvirkning på flowet. Og så er vi faktisk ved at være der. Vi mangler faktisk ikke rigtig noget. Det er faktisk de ting, vi har at skrue på i den her formel. Der er bare lige nogle konstanter, vi skal have smidt ind. Og de kom der. Der er et 8-tal, der er pi, og det kommer jo nok, fordi det har noget med en cirkel at gøre. Og så et 4-tal, der kom på radius derovre. Det ser lidt voldsomt ud, gør det ikke det? For det er faktisk det, som hele den her video det handler om. Det er det 4-tal, der kommer om på radiusen. Fordi formlen er ikke bare radiusen. Og det er her, hvor den gode doktor han kommer tilbage. Fordi det er netop de her ting, vi har at skrue på. Vi har radiusen, og vi har viskositeten. Og prøv at lægge mærke til radius i fjerde. Altså det er altså ikke bare radius i sig selv. Det er heller ikke bare radius i anden. Det er heller ikke radius i tredje. Det er radius i fjerde.
Så grafen, igen en god skaleret håndskitse her, den vil se nogenlunde sådan her ud, hvor jo større du gør radiusen, får du bare voldsomt større bidrag til flowet, på grund af den her faktor i fjerde, som radius står i. Og du kan se, en anden ting, vi har at skrue på, det er viskositeten, fordi der findes jo noget, der hedder blodfortyndende medicin. Så hvis de gør dit blod tyndere, så får du mindre viskositet. Så dividerer du altså med et tal, der bliver mindre og mindre under brøkstregen, og det er jo det samme som at gøre resultatet større og større. Så det hjælper også positivt på flowet, hvis du får blodfortyndende, og det er simpelthen af den her årsag. Altså formlen, den viser det simpelthen. Men det jeg synes, der er spændende ved formlen, det er, hvad for nogle knapper kan du rent faktisk skrue på i det her. Fordi kroppen, den har jo bare et eller andet flow, den gerne vil have ud til dine celler, ude i musklerne. Den kalder på et eller andet mængde oxygen, som den gerne vil have i hjertet. Kommer med, det er derfor, når du motionerer, så pumper hjertet hårdere, fordi du skal have mere flow. Men hvis nu du har noget plak, der bygger sig op, og du får mindre radius at arbejde med, så får du mindre flow. Ergo er hjertet nødt til at pumpe hårdere for at kompensere. Og det er faktisk derfor, du får højt blodtryk. Fordi der er plak, der bygger sig op, du får mindre flow, hjertet kompenserer ved at skrue op for trykket, så du får højt blodtryk. Det som lægen så kan hjælpe dig med, det er at give dig blodfortyndende medicin. Så dividerer vi med en mindre viskositet, og så får du mere flow. Men det som jeg synes er spændende ved det her, det er jo, at du kan jo også påvirke din radius. Radiusen af dine blodårer, dem kan du gøre større ved netop at motionere. Og det er altså det, lægen mener, vil jeg påstå, uden at være læge, og som jeg tror, lægen ville ønske, han kunne fortælle dig i de der små, sølle 10-15 minutter, han har til at behandle dig, quote unquote behandle. Det her, det er simpelthen årsagen til, at motion er godt, og hvorfor lægen vil anbefale dig at begynde at motionere, og måske endda at begynde at styrketræne. Fordi kroppen kan jo godt mærke det her større demand på flow ude i musklerne og ude i cellerne. Og hvis du bare giver den lov til at udvikle sig, som kroppen jo gør, kroppen tilpasser sig jo, så får du faktisk større blodårer ved at begynde at motionere, fordi kroppen tilpasser sig til den her større mængde flow, den har behov for. Så det sker jo helt af sig selv, og du kan se, hvor stor belønning du får for det. Altså, radius i fjerde. Så mit argument for det her, det er jo egentlig, at det er næsten som om Gud, eller hvem end der har designet alt det her, har efterladt os et lille easter egg her og tænkt, tag nu for helvede og put jeres kræfter i at skrue på den her radius i fjerde, fordi du bliver belønnet mange gange for at lave lidt indsats. Så mit argument, tag til træningscenteret og lave noget styrketræning, tag nogle lange gåture, og prøv at arbejde lidt på den der radius, som du rent faktisk kan arbejde på. Eller du kan tage til lægen og få nogle fucking piller.